Nej, det må ikke gå til. Velkommen tilbage. Au. Nu vil vi fortsætte vores episoder af Minecraft Let's Play. Jeg vil bygge videre på huset. Ja, gør du det. Det skal du have lov Først til. skal man have noget sten. Så slipper vi for hende. Gratis. Gratis ting. Haps. Lol. Gratis ting er vigtigt. Fordi... Okay. Jeg skal se, hvad skal vi gøre i den her episode? Der var en ny grotte. Ja, vi skal hus. ned grotte. Vi skal samle ting. Vi skal samle flere ting. Jeg tror, vi skal samle lidt flere ting. Måske. Så skal vi udforske. Der er en ko. Jeg er døende. Ja. Så kan du lære det. Ja, jeg er døende. Det er altid vigtigt at være døende. Der er, nej, ingen chancer. Det var mystisk. Hvad? Ja. Er du nørd? Ja. Nej, jeg ved ikke. Nej, det var bare konen, der ikke gad at løse at samle op, efter den var død. Og jeg er stadig døende. Har jeg mad på mig? Ja, der kan man bare se. Jeg har masser af mad. Nam. Så dør jeg af at hoppe hernede. Nej, det kan jeg ikke. Har vi egentlig nogle fakler? Ja, dem har jeg. Hvorfor skal du altid have faklerne på dig? Lava. Hvad så? Gratis lava. Hvad så? Gratis lava. Dig. Mig. Ja, dig. Mig. Dig. Jeg kan ikke Kan du begynde at skræmme mig lidt? Hvorfor? Det vil du ikke vide. Ja, gratis lava. Nu kan jeg møde en ko med lava. Og jeg har intet træ. Ingen død, siger jeg dig. Nej, jeg kom til at melde koen, i stedet for at tage lavaen. Mælk er altså også rigtig sundt. Ja. Lige efter jeg havde stegt koen. Fik jeg nej, jeg fik ikke nogen stegt bøffad. Det kunne altså være dejligt. Du er ond. Gratis bøf. Ondsindet menneske. I lige måde. Okay, det siger jeg. Det er sådan lidt. Ja. Jeg har fundet endnu en grotte, vi skal ned i for lidt siden. Det bliver der bare en hel masse. Jeg kan se en zombie. Du kan se en zombie, jeg er ligeglad. Lidt. I know. Sats. Godt satset. Forkert satset. Godt satset. Forkert. Godt. Forkert. Ja, okay. Så ser vi det. Du skal ikke tage alle dine penge, ligesom jeg gjorde. Nu er det sådan, du blev flad. Jeg kan høre en baby. Men jeg er stadigvæk... Jeg kan høre Nå, en baby. en baby. Jeg kan høre baby zombie helt seriøst. Den skræmmer mig. Så går Jeg jeg hader baby zombier. De står små og klistrede. siger Den! Dø. Der går nemlig ikke ild i dem. og gå ned om Dø. Den sle falder ned til skelettet. Sammen med XP. Junipali. Jeg ved ikke, skal jeg springe ned og dræbe skelettet? Det gør jeg. Au. Det er ikke mit ben. Det gjorde ondt. Eller er det? Det gjorde meget ondt. Ej, Max, vi kan bygge et hus her. Hvad er det her? Max, se. Har vi været her? Nej, der er Max, se. det. Max, prøv lige. Jeg kommer lige op. Jamen, jeg kan jo ikke se, når der står noget i en grotte for helvede. For helvede. Det står op i en grotte. Papa. Skal jeg gå op til Kan du huset? bare gå ind i huset? Jo, jeg går op til huset. Boing, boing, boing. Au. Jeg kommer. Du er der. Hej. Her kan jeg også bygge hus. Ej, hvor sjovt. Tada! Kunne det ikke det? Jo, det kunne man godt. Det sparer til midlertidigt. Ja. Endnu mere midlertidigt, end det vi har. Jamen, det er jo for en lille forhave. Altså, det her det bliver midlertidigt, og det vi har her, det er endnu det dobbelt midlertidigt. Det kunne jeg også farme en gang. Ja. Fordi det her, det er ikke særlig kønt. Undskyld mig. Ja, god idé, Markus. Smeltet jern. What the fuck?
Og så er What det does the fox say? Fail. også det der med, at man skal parkour, Au. og det er lidt... Pis! Jeg løb tør for mad, så jeg kan ikke. Wee. Det gør jeg også lige om lidt. Nej, nu... Jeg Men- stinker. Nej, fejler. Jeg er så fejlagtig, som man kan blive. Der kan man ikke fra. Wow. Jeg mener... Hua. Jeg mener... Hua. Kom nu, Maus, sidste gang. Hua. Maus, du må først komme op, når jeg siger til, ikke? Tak fordi du skal til. Ja, så til du skal. Maus, stop lige. Jeg har ikke gjort noget. Maus, Hvorfor er du stop. så ondt? Jeg har ikke gjort noget. Ja, det har jeg i hvert fald ikke. Vel? Hvad er det dernede? Var det dig? Ja, det var bare fordi, jeg skulle have noget sten. Til hvad? Ja, og hvad er der hernede? Og det var bare noget fail. Der er en slime dernede, det kan jeg høre. Er der? Ja. Det er der nemlig. Hvorfor er det altid bare dig, der finder alle de gode ting? Jeg skal ned og drikke en slime. Jeg skal ned og dræbe slime. Ja, det skal jeg nemlig. Gælder om at være sød med slimen. Indtil man nakker den. Wow, den er kæmpe! Hvad laver det? Dø. Du støder. Stor klistret bold. Nå. Nej, det skulle jeg blive hernede. Nå. De er så søde. Dø. Undskyld. Hvor fanden blev de af? Fuck, du er ond. De forsvandt bare lige sådan. Uden grund. Næsten. Næsten. Hey, der er mere jern der. På det. Nå, op og her i jernet. Bum, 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 bum. Haps, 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 haps. Jeg er træt af at sige haps, haps, haps. Hvad laver du så? Nej. Ja, dig. Hvem ellers? Jeg prøver at lave noget til vores nye midlertidige hus. Du mener midlertidigt, skråstreg midlertidigt hus? Ja. Nå, det hus. Det havde jeg helt glemt, vi havde. Men jeg vil også gerne, altså, vi skal også have et andet et. Altså, vi må gerne have flere net, jo. Ja. Ja. Jeg er fuldt forstående. Hvorfor kan du ikke finde ud af at lave lofterne ordentligt i dine grotter? Det kan du selv gøre. Hvorfor stenet egentlig? Så skal jeg hele vejen op til dig. Hele vejen op ad den her skodtrappe. Bare for at give dig noget sten. Ja, bare. Et stykke sten kan du få. Det bliver 5 diamonds. Værsgo. Vil de 5 diamonds? Det må du så ikke. Og stop. Jeg skal have mine diamonds. Jeg kan ikke altid give det, du vil have. Jeg skal have mine diamonds. Kan jeg få Smag knoglen. Nå, stop. Hovsa. Jeg kommer vist til at tabe noget. Ups. Jeg har altså så meget. Du må gerne lige til det sidste op, fordi det kan ikke tage. Jeg har en gave til dig. Prøv at se min hånd. Den her må du gerne få. Vil du have den? Vil du have den? Vil du have den? Hey. Nå, okay. Jeg plejer ikke at kunne. Hvorfor kan jeg så ikke? Det er du dårlig til parkour. Nej, jeg er sygt god til parkour. Det kan man nok ikke se. Tada! Tada! Flot, Magnus. Flyt dig, Magnus. Au! Magnus. Au! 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 Det var et uheld. Det var et lille bitte uheld. Et lille bitte uheld. Et lille bitte uheld. Meget lille bitte uheld. Et yderst lille bitte uheld. Ekstremt lille bitte uheld. Forstår du? Ja. Ja, det er godt. Jeg er altid bare så medforståelig. Ja. Og jeg løb tør for jern, efter jeg havde lavet det her. Kig på mig. Kig på mig. Jeg løb tør for jern. Efter det her.
Hvorfor siger du ikke noget? Fordi det er jo ikke mit, så er jeg ligeglad. Okay, det var godt. Det var også meningen. Dum. Hva? Okay, det er ikke godt lavet mig. Fejlagtigt. Jeg mener, at du er sådan en mega stor ego-tripper. Så er jeg. Nej, det er dig, der ikke triver. Siger du sådan lige har lavet hjerneumor til dig selv. Hvad? Nej. Det var ikke Kommer kun så ikke bare hen og til- deler det med mig? Nej. Du er ligeglad alligevel, så. Men det var fordi, du har taget det på, det lille fjols. Nå ja, så begynder det at lugte af mig, og så skal du ikke have noget med at gøre. Netop. Jeg kunne godt bruge en skovl. Bare en lille bitte en. Det kan du selv lave. Det kan jeg ikke. Jo. Jo. Prøv lige meget, det. Hvad fanden laver du, det lille svin? Hvad? Hvorfor kalder du nu mig et svin? Det er et svin. Spejder. Spejl. Med duk på. Med duk på. Ja, med duk på. Ja, med duk på. Godt. Ja. Nu skræmmer du mig. Tror du godt, de kan høre mig i mikrofonen? Ja. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Måske. Jeg satte alt mit lort. Hvad sagde du? Jeg satte alt mit lort. Du har engang noget lort. Du er så fattig, du ikke engang har lort. Det ligger over på V-siden. Eller det ligger i. Det er så mit Ikke WC, på. så det er faktisk ikke. Det ligger slet ikke på V-siden. Eller gør det ikke. Men mindre du glemte at tage brættet op. Uheldigvis. Der er vand deroppe. Det er en griber. Hvis jeg får lidt af faklen til der. Så skal jeg lige se, hvad for noget der. Er det, hvor jeg oppe hen her? Okay, det kommer senere. Den der grotte. Ja, det gør. For nu er der vand ud over det hele. Bare gør intet rigtigt. Bum. Ja, jeg har fundet guld. Så kan du få et par guldsko. Yes. Og en guldjakke, hvis der er nok. Ja. Nå, faktisk en hat. Der er også koldt. Det kan du få en gang, når du bliver sødere. Siger du, det er dumt? Lidt. Jeg elsker også dig, bror. Det er så lidt. Søster. Søster. Svester. Ja, svester. Nå, bruster. Det hedder bruder. Bruder. Bruder med U. Bruder. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det tysk. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan ikke tysk. Nej. Hun kan slet ikke finde noget tysk. Lidt kan jeg. Som. Et spin. Lidt andet. Det er altså ikke tysk. Det er dansk. Nej. Jo. Et eller andet, det der dansk. Et spin. Det er ikke. Nej, det er tysk. Ah. Og så slår du over i dansk. Jeg tror, jeg skal hoppe herned. Det tror jeg Altså også. helt klart, du Nej, det tror jeg fandme ikke. Undskyld. Jeg tror det ikke. Hvorfor ikke? Du Det dør ser så så. tiltalende ud. Det var synd. Hvorfor? Altså spej. Og på mig. Ja. Så er det lige ved at være godt. Ja. Og så siger du bare ja. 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 Ja, har du Ja. et problem med mit ja? Nej. Problemagtigt. Der. Selvfølgelig jern ud over søen af dødslave. Dødslave. Ja, dødslave. Ja, dødslave. Så blev der mørkt. Hvad er det? Bum. Ja. Haps. Haps. Hvorfor fanden siger du haps? Fordi jeg hapser noget. Hvad hapser du? Noget mega sejt, som ikke vedrører dig. Hvad er det? Ja. Godt, du kan acceptere, at du ikke er særlig speciel. Fat food. Det hedder jeg. Her kommer 7 gange 7. Det er ikke engang 7 gange 7. Jamen, Det du er forstår ikke sur. sådan noget. Det er bare sådan noget. Skal jeg nu til at regne? Nej, det er noget i en film. Har du set den der med den der lille søster fra Vinger? 7 Jo, gange det har jeg 7. set. De der brandmænd, eller hvad fanden det nu er. Åh ja. Ja, dem. Ja, det ved du ikke, hvad er. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo.
Det vil jeg nu mene. 7 gange 7, det er ikke engang liv. Er det ikke? Nope. Nå. Jeg tror, jeg snart har nok til en hel guldrustning til dig. Yes. Jeg har 29 stykker. Så er det nok. Det er lige sådan noget, du kan lige holde styr på. Ja. Man skal bruge 28 Men vi stykker bruger for 24. Nej, hvor er den sød. Den har sådan en lille hjelm på, den lille zombie. Dræb. Jeg vil have din hjelm. Giv mig din hjelm. Den gav mig ikke sin hjelm. Fuck noget dumt. Ja, verdens værste zombie. Hey, en kløft. Under jorden. What? Uden Gør det lys. guld? Guld. Rolig. Det er guld. Jeg har faktisk et gyldent æble. Det skulle jeg ikke have sagt. Det er guld. det er guld. Ja, det er nemlig et gyldent æble. Så er det nok lavet af guld. Det er lavet af guld, men det smager af æble. Ej, hvor nice. Ja, Med æble godt. Ej, okay. det ved jeg ikke. Det kunne man godt lave Minecraft. Hver gang man tog en bid af et mad, så stod der i Jan, dit æble smagte godt. Dit rådden kød Ej, det smagte er lidt fedt, af hvis du stod der. død. Dit æble smagte godt. Ja, og så skal Jeg højtalerne håber, du nød æblet, for det smagte nemlig godt. Æderkoppe smagte dårligt. Du får det lidt svimmelt. Jeg æder spændt. Hvorfor? Jeg ved ikke engang, hvad det betyder. At du er spændt. Nej, Det betyder, at du sidder i en bil, og du har lige spændt selen fast rundt om dig. Ja, Det skal nok. forstod jeg ikke. Au. Jeg er noget, der slår dig. Og det er ikke Hvad var det? Var det en stegepande? Hvad er det? Ej, okay. Var det en stegepande? Sådan, hvad er det? En stegepande. Hvorfor tog du ad maden? Fordi jeg er sulten. Din ko, jeg spiser råden kød. Du elsker rådden kød. Du er Ja, jo... okay. Jeg kan godt lide råden kød. Ja, det kan du nemlig. Din banan. Med banan og rot. Det må vi jo så spørge Minecraft om. Minecraft. Smager den her Mojang, banan godt? eller? Jeg har ikke plads til alle mine fucking ting. Ikke banen. Det Jeg kan må dårligt. bande og bande! Det giver dårligt på karma. Eller dårlig kammer end bande. Jeg har jo alligevel dårlig kammer, Magnus. Hvorfor? Usen hvad? Så brækker du et eller andet. Netop. Derfor har jeg altid ondt i kroppen. Brækker du det altid med? Mm. Det værste nok en gang, du brækkede ud over min morgenmad. Det var meget slemt. Det var slimet. Nej, det var slemt og slimet. Ja, ligesom Er dig. det derfor, skulle jeg bruge Så er, den ligesom, hospitalet? så er dit bræk ligesom dig, Ulle. Slemt og slimet. For fanden, jeg havde fakler på mig. Den nederkrop kommer efter mig. Det er lidt godt. Den owner mig. Jeg har aftensmad med hjem til dig. Hvad? Det der. Det vil jeg helst ikke Et spise. lækkert æderkoppeøje. I know it's... Men for kvalme, eller? Nej. Jo, man gør måske en lille ko. Der er blevet lavet om. Det gør, at man får sygt meget liv af. Ja, rigtig meget liv. Du fucking lyver. Hvis du lyver, du lyver. Det er bukser, Man de kan ikke lyver. Man kan ikke være en lyver. Man kan være en løgner, ikke en lyver. Man kan være en lyver og løgner. Du kaldte mig lige en lyver. Altså, en lyver, det er en, der lyver mere end en løgner. Og hvad? Sig Så du er en lyver? Hvem ved? Ja, du er en lyver. Det er ikke godt at vide. Hey, jeg fik noget krudt. Så kan vi fyre det af. Altså, ikke en røv. Nytårsaften skal du fyre sig. Ja, ej, altså, det er seriøst. Ja, du skal fyre sig i røven. Det var ondt sagt. Det var grimt sagt. Okay, og sådan begynder at snøfte. Flagmus, jeg dræbte flagmusen. Ups. Fuck dig, morder. Jeg er kun dyremorder. Jeg er ikke morder, så har jeg dræbt et menneske. Det er du alligevel. Kan du huske, at du dræbte din mormor? Nå ja. Hey, dårlige tider. Men det tæller stadig om som dyremorder. Mormor er sgu da ikke dyr. Hun er dejligt Hun menneske. var lidt mærkelig. Okay. Men må ikke lyve. Jamen, hvorfor er du her så? Fordi at jeg er en... hvad var det nu? Lyver? Hvad var det nu fanden, jeg lige sagde her? En underlig person.
Det er dig. Nej, det er dig. Se, nu lyver du igen. Du siger, det er mig, der er ulovlig. Du irriterer mig. Jeg er den normale person i familien. Hvad? Siger du, at du er den normale person i den her familie? Ja, det gør jeg faktisk. Det er jeg glad for. Det kan jeg så fortælle, det er du den ikke. Siger hvem? Siger jeg. Jeg smed et frø ud. Er du ikke bare glad for det? Så slipper du for det En frø. frø. Et frø. Er den? Ja, jeg smed en stakkel frø ud af vinduet. Ej, hvad tror du? Ej, hvor er den synd. Nej, for den var allerede død. Nå. Bare sådan. Ja. Jeg faldt i vandet. Ja. Man må ikke bade, når man lige har spist. Hjælp! Fuck, må du se? Jeg kan ikke se det. Jeg er under jorden. Godt, tag min spade. Spade! Og jeg er færdig, Magnus. Okay, færdig. Hvad laver du? Ja, skal jeg komme og tørre dig? Nej tak. Du sagde lige, du var færdig. Jeg vil selv prøve. Okay. Er du sikker på, at jeg ikke skal komme og tørre dig? Egentlig ikke. Er du så hjælpe mig? Ej, okay. Ja. Hvorfor synes du bare intet er sjovt, din lille ko? Hvad? Intet. Au! Wow. Taekwondo spark! Bam! Den døde. Jeg kan ikke lide, at der går en creeper rundt uden for vores hus. Den er sød. Den er scary. Den hedder Bum. Den hedder Bumbi. Den hedder Bum. Den hedder ikke... Den hedder creeper. Den hedder Bambi. Meget kikset navn. Den hedder ikke Bambi, Den hedder Bambi. creeper. Wow, du er først sprang i sådan. Whee! Du skal ud til ære for Whetstone i hele verden. Ja, okay, det var så lidt dumt for mig. Yeah, jeg dræbte en masse Whetstone uden grund. Er du ikke bare stolt af mig? Jo, mega. Jeg har lige vist en stack Whetstone eller sådan noget. What? Nej, okay, måske ikke så meget. Tæt på. Ja, er du ikke stolt? Jo, mega. Hvorfor tager du gejren? Fordi at jeg har næsten ikke plads. Jeg er kun på jagt efter Raymond. Der var. Okay, det kan vi godt sige. Det er bare svært at finde sådan noget. Hops. Den. Det tager jeg gerne. Og det der. Og så skal jeg se, om jeg snart skal finde tilbage til dig, så du ikke kan... Du ved, være alene. Så skal jeg hjem og holde dig i ørerne. Jeg bliver nødt til at spide din aftensmad væk. Min? Ja, Tine. Men jeg er jo ikke sulten. Nej, det er derfor, jeg smider den væk. Fuck dig. Okay. Jeg troede, du ikke var sulten. Det er jeg heller ikke. Jamen, hvorfor siger du så fuck mig? Det du er fuck dig. Nå. Ja. Det sagde mor også. Da jeg kom til at tabe hendes yndlingstallerken. Nu, ja, det blev hun fandme så galt. Hvorfor taler du mærkeligt? Fordi jeg er nice. Er man nice, når man taler Og det er mærkeligt? creeper. Så det er ost. Nej, jeg kan ikke lide ost. Det synes du creeper. Ej, det var virkelig. Creeper, de er så allergiske over for ost. Så får de ostallergi. Og så siger det at 20, og så springer de altså i luften. Og det ligner... De er nemlig let til at springe i luften. Så. Er det ikke derfor, det hedder en creeper? Cow creeper. Nej. De hænger ikke sammen, men de er rigtig. Hvorfor siger du en cow creeper? Har den da dræbt en ko? Jeg myrder den creeper. Der var ikke noget. Det var ingen grund til det. Det er som fik ved. Hey, der er mere guld. Jeg har snart en stik. Det var godt. Lapis lazuli. Hvad skal jeg smide væk? Jeg lader. Nej, så står du mig ihjel. Jeg er glad for, at du tager med livet med mit forbrug af Dyr. guld, Og dyr, læder, ko. Du har et misforbrug af dyr. Jamen, det ved jeg godt. Det er med dig, der er misforbrug af dyr. Politiet. Jeg er ikke et politi. Nej, det er derfor, du skal melde os til. Jeg har bare meldt mig til en Koncert. politi. Bingo. Koncert. Patrulje. Ja, nemlig. Er du med i bingo-patruljen? Ja. Sejt. Mega. Kan du skaffe mig en gratis plade? Altså, ja. Hvad? Koster en 50 per styk.
Ja, det er derfor, jeg spørger, om du kan skaffe mig en. Men så skal du selv betale. Men. Sådan er det. Men. Hvorfor det? I know. Men så kan du jo ligesom Sådan ikke sagde jeg skaffe også. mig en, hvis jeg selv skal betale. Kunne du ikke bare have sagt nej? Nej. Mini-zombie. Den døde. No. Dræb du en baby? Ej, hvor du. Mor der. Hey, jeg har fundet Bumbi. Men jeg har lige dræbt Bumbi. Det er jeg også. Hvem dræbte jeg så egentlig? Ja, der er en æder. Og en... Hvad er du? Au, du er en busse. Wow. Mor, hun sagde, at jeg selv måtte bestemme, når jeg gik i seng. Så det sker ikke. Det glæder jeg mig til at se. I morgen bare sådan. Du må vente så længe op, du vil, lille ven. Bare du går i seng kl. 12. Men mor. Men mor, du sagde jo lige, jeg ved godt, hvad jeg sagde, du skal aldrig lytte til, hvad en skør kvinde siger. Mor, hvorfor skal jeg så overhovedet i seng? Fordi at du er en pige. Men jeg måtte ikke lytte til skøre kvinder. Ja. Yeah. Du var selv en pige, så du skulle også gå i seng. Og nu snakker jeg Nej, om Maus. pyg. Maus, det er fordi, du er en pige. Men du var selv en pige, så skal du selv gå i tøj. For fanden, det havde jeg ikke tænkt på. Nej, for jeg er en kvinde. Hun er en kvinde. Nej, hun er en dame. En rynket kvinde. En klam kvinde. En berød. Hey, det er altså min mor, du snakker om. Fuck, det er også min mor. Pis. Ja, har vi samme mor? Ja, det er det. Hvorfor skal jeg dele mor med dig? Det er da synd for mig. Det er synd for mor. Det er synd for mig. Det er synd for mor. Hvorfor er det synd for mor? Hun er da heldig. Hun har født dig. Ja, det er heldigt for hende. Så har hun jo mig. Hvad? Hvem er det? Jamen har mig! Ej, okay. Det var ondt. Okay, jeg skal til at finde op. Jeg tror, jeg er faret vild. Det var synd for dig. Lige se. Jeg har langt med. Jeg begynder bare at gå op. Kan jeg bare lige hurtigt tæppe imens til mig? Nej, jeg skal op. Er der nat? Er Ej, du nu- også i en grotte? Nej, jeg er gang med at lave hus. Seriøst? Stadigvæk? Maus, ja. Ja. Der er nok blevet lavet lidt meget, når du kommer ind. Jeg glæder mig til at se. Jeg glæder mig til at se lidt meget. Hvor meget det helt præcis er. Bare roligt, der er ikke detaljer endnu. Jeg bliver endda nødt til at lade være med at lave det flotte loft, som jeg plejer her i grotten. I min flotte trappe op til himlen. Eller i hvert fald op til Ulle. Ja, Trappen jeg er til en Ulle. fugl, så jeg kan... Den skal hedde Trappen til Ulle. Okay, Trappen Ulla, jeg kan til- lave et skilt. Gør et skilt Det er klar godt. til mig til, når jeg kommer op og skal til at navngive trappen. Ej, så skal vi forskellige gange. Ja, trappen skal hedde Trappen til Ulle. Ja, vi er nødt til at få en pickaxe. Det er synd. Ja, faktisk. Meget synd for mig. Bare begynde at tro, man skal aldrig holde sådan noget inde. Men det er ikke dårligt. Nå, det troede jeg. Det tror jeg også. Så bare begynde at græde. Gugagagua. Kuchinyachi, huwachi, iwachi. Agtig. Nå, jeg havde pickaxe det. Der kan man bare se. Så jeg ikke behov for at lave et helt Jeg glæder mig til, at der kommer til detaljer det her, for det ligner noget, der er løgn. Til hvad? Detaljer? Ja, det var hus, dit nar. Ingen detaljer? Nej. Der er ikke detaljer endnu. Bare roligt. Jeg er level 20 XP. 20, jeg er level 1. Og en halv. Jeg er level 20. Det er lidt akavet. Jeg er level Du er akavet. Jeg er mega høj level, jeg er nemlig level 1. Ja, jeg er level 20. Så er jeg da super højt level. Er der ikke snart op? Burde det ikke være sådan her? Jeg er ikke snart op. Nej, jeg er ikke snart op. Nej, Max, jeg forstår bare ikke dit mønster nu. Okay, det er bare så kedeligt at se på det her. Vi er jo nødt til at snakke om et eller andet. Det bliver så kedeligt, det her. Verdens kedeligste video. Hvorfor? Fordi jeg bare ikke laver andet. Jeg ved med, at jeg er inde i et bjerg, og jeg ikke. Hvilken Jeg er inde i et bjerg, det vil jeg ved med. Så ender jeg bare på toppen af det der kæmpe bjerg, der er udenfor. kunne være så funny. Ja, det bliver bare sjovt for mig. For når Fuck. man altid fails. Ja. Luft. Præcis, jeg bare var mere sten. Så har bare en creeper nu, som sådan, hej. Kender jeg i dag? Kender jeg dig? Ja. Jeg kender det bare så ind og ud, ikke? Hvor er jeg henne? Nå, jeg er bare herhenne.
Nu må se, vi var lige over. Nej, nat. For fanden, mand. Er det allerede ved du nat? Ja. Oh, crap. Nu laver jeg bare verdens grimmeste bygning. Ever. Hvad er det? Det er det her. Dig. Bang, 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 Jeg er det mindst bare glad for, at jeg er indenfor. bang. Det er jeg bare ikke. Haha. Hov. Det var det. Det var græs. Selvfølgelig. Det ved jeg. Det vidste jeg godt. Så skynder jeg mig bare hjem. Hvad er den her bygning så for? Det ved jeg ikke. En bygning. Det er Ulles bygning. Det er trappen til uld. Nej, for fanden, jeg er dårlig til at hoppe. Failede du? Ja, jeg fældede for stort, sådan et træblokshop. Nu gør jeg det ikke igen, gør jeg? Nej, det gør jeg ikke. Det fejler jeg så. Bam! Ja. Markus, det er en ko! Ja. Moo. Wow, det er sgu da flot, det der. Hov. Ja, okay. Nu ender vi så med plejer. Ja. Det værste er, jeg lægger. Jeg kom til at dræbe. Jeg dræbte hende igen. Ja. Markus, prøv at skynde dig at kigge, Markus. Skynd dig! Du blev dræbt af en zombie. Ja. Vi ses. Farvel. Nej, lad være! Subscribe, like, alt muligt. Vi ses. Farvel. Agtigt. Yay.